gerne lave nogle sjove ting her. Vi skal lege mongoler, vi skal klatre rundt her. Retten bliver skidt. Her kommer en af mine venner lige op. Han er en af de 5, som skal være med i min video. Hvis han ikke opfører sig ordentligt, så bliver han selvfølgelig smidt ud. Det skriver jeg om. Så det bliver perfekt. Vi begynder med at hoppe lidt rundt nu. Ja, det. Skal jeg lige have med mig? Nu er det Michaels tur, mand. Ja. Hold op, hold op. Lille bane. Lille bane rutsjebane. Lille spær. Ja. Hvad siger I til, at jeg lægger en video ind igen i aften? I må gerne skrive mig så hurtigt I kan. Nu tror jeg, vi runder stille og roligt af. Ses!